kommet jer. Står der og smiler. Kains børn kommet jer. Goddag, goddag. Hej med jer. Alle Kains børn. Du har så meget. Det må du gerne. Så må de have det sammen. Hej til Gitte. Skal du også være her, Tristan? Er I klar? Sådan. Hej til Gittes børn. Skal vi tælle til 3 igen? 1, 2, 3. Gittes børn Kommet jer. står der Og smiler. Gittes børn kommet jer. Goddag, goddag. Gittes børn. Hej. Er I klar igen? 2, 3. Og Ibens børn kommet jer. Og smiler. Ibens børn kommet jer. Goddag, goddag. Det var godt.